Hvad så der allesammen? Velkommen til en lille mod frem, en lille mod fremvisning. Og i dag, der, just inden jeg begynder, den her, lad os se om vi kan få 100 likes, og så vil der komme flere af de her ud, fordi, eller ej, ved du hvad, fuck that, fordi der kommer alligevel de her, nogle af de her ud. I dag, så kigger vi på en lille gammel Fendt Turbomatic. Og hvad er det her for en? Det er en Farmer 310. Ja, det, eller de hedder egentlig bare Farmer. Det her, det er et fint lille mod. Den er, som I kan se, den er ikke, den er sgu ikke særlig stor. Men den kan faktisk få, hvis man opgraderer den, så kan man fandme få smidt nogle heste i. Men som I kan se, nu lad os kigge udefra først. Så er den faktisk okay detaljeret. Du kan se her, der er sådan nogle små ting der, sådan nogle detaljer, som I kan se ved dækket, hvilket er lidt øv, når nu de har egentlig gjort resten af traktoren rimelig detaljeret. Men der er egentlig, som I kan se foran, der er egentlig ikke de her problemer, fordi bagved, der kan man ikke se akslen sådan rigtigt på dækket. Men som I kan se, den er, det er sgu en fin traktor, rimelig godt detaljeret. Frontarm her, og fiddelihut her, jeg kan aldrig huske, hvad de her akselting hedder der. Men yderst fin lille bitte traktor, og lad os starte med at kigge lidt på indeni, som I kan se. Lækker lille display her, og det, eller hvad man vil kalde det. Der er egentlig, som I kan se, ikke særlig meget at se herinde. Det er jo meget gammeldags primitiv. Men som I kan se, den er en fin træk, den drejer pissegodt faktisk. Og til jer inden i slutningen af videoen vil jeg vise, hvordan man downloader mods. Så men lad os se, fordi jeg ved ikke, hvor hurtigt den kan køre. Så lad os lige se, hvor hurtigt den accelererer, så jeg også selv får en mulighed for at se det. Så lad os få fyret op, og så bare rum. Ej, de første 10 km i timen, den river den godt nok hurtigt op. Og 43 km i timen kommer den op på. Lad os se, hvad med baglæns? Lad os se, hvor hurtigt den kommer op der. Den sådan lige for de 4 km i timen, så holy shit, den trækker op af 14 i bak og 43 i front. Men, som I kan se, fint den serie. Og nu skal I se, hvordan man kan opgradere den jo, fordi det vil jeg jo meget gerne vise jer. Så lad os kigge på det. Som I kan se her, en lille Farmer her, den er fantastisk. Den er ikke særlig dyr, som I kan se, den har. Eller, det vil jeg altså vise lige om lidt. Inden vi, ved du hvad, det kigger vi sgu lige på, inden vi starter. Som I kan se, den koster for normal pris 65.000, hvilket er no money. Men den er så gengæld heller ikke de største mængder hestekræfter. Og Sådan der. Men den har til gengæld ikke de største mængde hestekræfter. Men som I kan se her, så kan du få en frontloader på, så nu kan vi add alt hvad vi vil. Og som I kan se indtil videre, så har den kun omkring 100 heste, hvilket er nothing. Men så kan du gøre det, du opgraderer den, så den faktisk kommer op på 130 heste, hvilket er faktisk okay for en lille starttraktor her. Og så kan du få twin wheels på alle hjulene og rear twin wheels. Men lad os lige kigge på den en gang, så I kan få kigget på. Look at that. Det her, det ser faktisk rimelig blæret ud, som I kan se. Awesome traktor, fuldt smadret på. Look at that. Det der, det er sgu pretty nice. Det. Så, men det er en mega fed lille traktor, men inden vi slukker helt af, så lad os lige kigge en gang på med alle hjulene på. Det skal vi lige have. Det ser sikkert beast ud. Så lad os kigge her. Jeg har ikke engang selv set det. Er I klar? Okay, det var måske en bug. I don't know. Det kan være, at vi discovered a bug. Prøv at se der. Det her. Og prøv at høre den. Det lyder rimelig godt, synes jeg. Men den er meget fin. Jeg ved ikke, hvor vild jeg er med de her twin wheels, i hvert fald foran. Men ellers vil jeg sige, det er en yderst mærkværdig, flot lille traktor. Så det er i hvert fald at være en fin lille traktor, hvis man skal have et lidt ekstra udstyr til at starte med, når man spiller inde på et map. Så det vil jeg sige er en mega fed traktor.
Det kan nok ikke være alle, der gider bruge den her, fordi den har ikke særlig mange heste. Men nok med traktoren, lad mig vise jer, hvordan man downloader moddet. Og at vi skulle komme til den part, hvor jeg vil vise jer, hvordan man downloader moddet. Det I sådan set gør, når I åbner farming, det er, at I går ind i mods. I går ned i det her, der hedder beta, og til alle jer, der ikke har været nede og tjekke det, så kan I se, der ligger faktisk utrolig mange forskellige mods. Men så kan I scrolle frem her, og på et eller andet tidspunkt, bum, der finder I den lille Fendt Farmer. Og så trykker I install, og så installerer den bare. Men det gider jeg ikke at gøre nu, fordi jeg har den allerede installeret, og det her det var en nyere version, men det altid download den nyeste version af den, just saying. Men det er sådan set, du gør, installer den, og så restarter farming, og så er den installeret. Så det var bare lige mit hurtige lille frække review fra The Danish Sausage, vil man sige. Så yes, tak fordi du så med. Vi ses, og hej hej.